sagt er udfordring. Der er jo ikke noget som når nu man lige har været ude og så nu bliver man frisk dukker. Timer, Lars. Man har 48 timer. Jeg giver 48 timer til at tage en lukker til. Hvis ikke jeg skal have en flaske rødvin, en god flaske rødvin, så skal den tages af mine gode venner. Ruben Erikstrup, Brian Grelsen,